I hjertet af Europa, i et hjørne af historien præget af grusomhed og død, ligger et sted, hvis navn i sig selv fremkalder kuldegysninger, Auschwitz. Inden for lejrens blokke og barakker udfoldede der sig en systematisk rædsel, designet til at tilintetgøre ikke kun kroppe, men også sjæle. Måske den mest grusomme af disse var Blok 10, berygtet for sin anvendelse i medicinske eksperimenter. Blok 10 var en murstensbygning, hvor nazilæger, herunder Josef Mengele, Karl Klauberg og Horst Schumann, udførte frygtelige eksperimenter på fanger med fokus hovedsageligt på sterilisering, reproduktive studier og andre brutale medicinske procedurer. De fanger, der blev udvalgt til disse eksperimenter, var for det meste kvinder, selvom mænd også blev brugt. Værelserne i Blok 10 var overfyldte, og forholdene var barske. Der var ringe adgang til ordentlig mad, sanitet eller lægehjælp. Fangerne blev holdt i blokken under stram kontrol og uden nogen anelse om, hvad der ville ske med dem. De levede i konstant frygt for, hvad næste dag ville bringe. En af hovedlægerne i Blok 10 var doktor Karl Klauberg. Han var besat af at finde en billig og effektiv måde at sterilisere kvinder på. Hans mål var at udvikle en metode, der kunne anvendes på millioner af jødiske kvinder for at forhindre dem i at få børn. Klaubergs eksperimenter involverede injektion af ætsende stoffer i kvinders reproduktive organer. Disse stoffer var ment til at blokere æggelederne, hvilket gjorde det umuligt for kvinderne at blive gravide. Injektionerne var ekstremt smertefulde og forårsagede ofte alvorlige skader. Mange af kvinderne led af frygtelige infektioner, indre blødninger og uudholdelige smerter. Nogle døde som følge af disse eksperimenter. De, der overlevede, blev ofte efterladt ufrugtbare og med varige helbredsproblemer. En anden læge, der arbejdede i Blok 10, var doktor Horst Schumann. Han arbejdede også på et steriliseringsprogram, men fokuserede på at bruge røntgenstråler til at sterilisere mænd og kvinder. Schumann udsatte fangerne for høje doser stråling rettet mod deres kønsorganer. Formålet med disse eksperimenter var at finde en hurtig og nem måde at sterilisere store grupper af mennesker på, uden at de vidste, hvad der skete. Schumanns metoder var grusomme og umenneskelige. Fangerne led meget under disse procedurer, da strålingen ofte førte til alvorlige bivirkninger, herunder forbrændinger, sår og alvorlige infektioner. Uden tvivl den mest berygtede af alle lægerne i Blok 10 var doktor Josef Mengele, kendt for sin interesse for tvillinger. Mengeles eksperimenter på tvillinger var en del af hans forsøg på at afdække arvelighedens hemmeligheder. Han mente, at han ved at studere tvillinger kunne opdage måder at øge den ariske befolkning på. De eksperimenter, han udførte, var både brutale og pseudovidenskabelige. Han injicerede den ene tvilling med forskellige stoffer, herunder kemikalier og sygdomsfremkaldende midler, for at observere virkningerne på begge tvillinger. Mengele udførte også blodtransfusioner mellem tvillinger og udsatte dem for unødvendige operationer, herunder fjernelse af organer uden bedøvelse. En af de mest uhyggelige aspekter ved Mengeles eksperimenter var dog den måde, hvorpå han dræbte tvillingerne, når han var færdig med sine observationer. Han beordrede ofte, at de skulle dræbes med dødelige injektioner, så han kunne foretage obduktioner. Dette gjorde det muligt for ham at sammenligne tvillingernes kroppe i døden og se efter forskelle forårsaget af eksperimenterne. Mengeles fascination af øjenfarve fik ham til at udføre eksperimenter, hvor han injicerede kemikalier i fangerne øjne, i et forsøg på at ændre deres øjenfarve til blå. Disse eksperimenter var ikke kun smertefulde, men forårsagede også permanent skade og blindhed. Mengele var også involveret i steriliseringsforsøg, lignende dem udført af dr. Karl Klauberg, men han nærmede sig det fra en anden vinkel. Han var især interesseret i at finde måder at forhindre reproduktion blandt mennesker, som naziregimet betragtede som uønskede, såsom jøder, romaer og andre. Mengele eksperimenterede også på gravide kvinder og udførte grusomme operationer, der ofte resulterede i døden for både moderen og det ufødte barn. Hans fuldstændige tilsidesættelse af menneskeliv og hans villighed til at påføre ufattelig lidelse gjorde ham til en af de mest frygtede personer i Auschwitz. Atmosfæren i Mengeles laboratorium var præget af terror. Mengele var kendt for sin uforudsigelige adfærd. Nogle gange var han charmerende og venlig over for sine forsøgsobjekter, blot for at vende sig om og beordre deres død. Mengeles eksperimenter havde ingen videnskabelig værdi,
og blev udført uden nogen form for etiske overvejelser. Hans handlinger var drevet af en forvrænget ideologi og et ønske om at fremme nazisternes dagsorden om racerenhed. Den lidelse, han forårsagede, var enorm, og arrene på overlevende var både fysiske og psykiske. Mange af dem, der overlevede Mengeles eksperimenter, bar traumet med sig resten af livet. Alle lægerne i blok 10 førte detaljerede optegnelser over deres eksperimenter. Disse optegnelser omfattede noter om procedurerne, fangernes reaktioner og resultaterne. Fangerne blev fuldstændig dehumaniseret, da de ofte blev omtalt med numre i stedet for navne. Optegnelserne viser, at eksperimenterne blev udført med kold, klinisk præcision, med ringe eller ingen omtanke for den lidelse, de forårsagede. Blokeleve. Den ubøjelige fæstning af fortvivlelse og død. Ved siden af blok 10 lå Blokeleve, også kendt som dødsblokken. Det var et sted for rædsel, hvor tortur og henrettelser af fanger fandt sted. Blokken var omgivet af elektrificerede pigtrådshegn og bevogtet af SS-personel. Den bestod af flere rum og celler, hver designet til forskellige former for tortur. En af sektionerne var lejrens politiske afdeling, som var ansvarlig for forhør og straf. SS anvendte forskellige torturmetoder under forhør for at udvinde information eller tilståelser fra fangerne. De mest almindelige var tæsk, hvor fanger blev pisket eller slået med tunge genstande, indtil de blødte eller besvimede. Nogle fanger blev tortureret med elektriske stød eller fik trukket neglene ud. Målet med disse forhør var ikke kun at få information, men at knække fangernes vilje og indgyde frygt i andre. Blok 11 husede også fanger, der ventede på retssag eller dom fra SS. Disse fanger blev ofte holdt i overfyldte celler, nogle gange med snissevis af personer i et rum, der kun var beregnet til få. Luften i disse celler var tung og fyldt med lugten af sved, blod og frygt. Fangerne havde ingen adgang til ordentlig hygiejne, og cellerne var inficeret med rotter og andet utøj. Sygdomme var udbredte, og mange fanger døde af sygdom, før de kunne blive henrettet. Udover individuel straf var blok 11 også stedet for kollektiv afstraffelse. Hvis en fange forsøgte at flygte fra Auschwitz, ville SS vælge en gruppe fanger fra samme barak til at blive straffet i blok 11. Disse fanger blev tvunget til at stå i gården i timevis, nogle gange i dage, uden mad eller vand. De blev ofte tæsket eller tvunget til at udføre udmattende fysiske opgaver, indtil de faldt om. SS brugte disse kollektive straffe til at afskrække flugtforsøg og opretholde streng kontrol over lejren. De mest frygtelige former for straf fandt dog sted i kælderen under blok 11. De fleste celler i denne sektion var så små, at der knap nok var plads til at sidde eller ligge. Fanger blev holdt i disse celler i dage eller endda uger som en form for tortur. Udover den trange plads var forholdene i cellerne generelt forfærdelige. Der var næsten ingen ventilation, og fangerne fik næsten ingen mad eller vand, hvilket fik mange til at dø af sult, dehydrering eller kvælning. En af de mest berygtede straffeformer i blok 11 var ståcellen. Denne celle var kun få kvadratfod stor, lige stor nok til, at en person kunne stå. Fanger blev tvunget ind i disse celler, nogle gange 4 ad gangen, og skulle stå i flere dage uden at kunne sidde eller ligge. Ståcellerne var designet til at forårsage ekstremt ubehag og smerte. Fanger i disse celler led af voldsomme muskelkramper og andre fysiske problemer, før de mistede bevidstheden. Der var også sultcellen, hvor fanger blev holdt uden mad eller vand, indtil de døde. Sultcellerne blev brugt som straf for dem, der havde begået alvorlige forseelser i SS' øjne. Det var en langsom og smertefuld død, og mange fanger frygtede sultcellerne mere end nogen anden straf i lejren. Blok 11 var også stedet for henrettelser. Fanger, der blev dømt til døden ved skydning, blev ført til den berygtede sorte mur, som lå i gården mellem blok 10 og 11, hvor de blev opstillet og skudt af en eksekutionspeloton. Efter henrettelsen blev ligene kremeret for at skjule beviserne. For Auschwitz-fangerne var den sorte mur et symbol på rædsel. Overordnet set var blok 11 et sted, hvor SS kunne udøve deres magt og grusomhed uden begrænsninger. De rædsler, der fandt sted i blok 11, var en daglig påmindelse for alle fanger i Auschwitz om lejrlivets brutale virkelighed. Frygten for at blive sendt til blok 11 var altid til stede og hang over hovederne på fangerne som en mørk sky.
De, der blev sendt til blok 11, vidste, at de næppe ville komme levende ud fra dette sted for lidelse og død. Blok 12. Karantæneblokken for isolation og frygt. Fremad lå blok 12. Karantæneblokken. Denne blok blev brugt til at isolere nye fanger, når de først ankom til lejren, med det formål at forhindre spredning af sygdomme i lejren. Når fangerne ankom til Auschwitz, var de ofte i dårlig helbredstilstand. Mange havde rejst lange afstande under trange og uhygieniske forhold. De var svage, sultne og sårbare over for sygdomme. Forholdene i karantæneblokken var meget barske. Blokken var overfyldt med mange fanger pakket ind i små rum med lidt mad og uden ordentlig lægehjælp. Blokken var kold, og der var næsten ingen beskyttelse mod vejret. Hygiejnen i blok 12 var også forfærdelig. Fangerne blev holdt under beskidte forhold. Der var ikke nok toiletter, og vandforsyningen var begrænset. Fangerne fik ikke lov til at bade regelmæssigt, og deres tøj blev ikke vasket. Som følge heraf var lus og andre parasitter almindelige. På trods af blokkens formål gjorde den dårlige hygiejne det lettere for sygdomme at sprede sig. Blok 12 var også der, hvor SS gennemførte lægeundersøgelser af nye fanger for at vurdere, om de var egnede til arbejde. De, der var svage eller syge, blev mærket til døden og sendt til gaskammerne eller blot efterladt til at dø af deres sygdomme i blokken. Fangerne i blok 12 blev også udsat for streng disciplin. SS-vagterne slog eller straffede ofte fangerne for små forseelser. Fangerne blev tvunget til at stå i timevis under appel, selv hvis de var syge eller svage. SS brugte disse appeller som endnu en metode til at kontrollere og intimidere fangerne. Den tid, en fange tilbragte i blok 12, kunne variere. Nogle var der kun i få dage, mens andre blev holdt i karantæne i flere uger. Jo længere en fange blev i blokken, desto større var sandsynligheden for, at de blev syge. I den tid fik fangerne ingen information om, hvad der ville ske med dem. De levede i konstant frygt, uden at vide, om de ville blive sendt til arbejde, til en anden del af lejren eller til gaskamrene. Isolationen og usikkerheden var en del af den psykiske tortur, fangerne blev udsat for. Det betød, at SS brugte karantæneblokken ikke kun til at kontrollere sygdomme, men også til at kontrollere fangernes sind. Blok 12 var uden tvivl et sted med elendighed og fortvivlelse. Det var her SS begyndte processen med at knække fangernes kroppe og ånd. Blokken skulle beskytte lejren mod sygdom, men var mere et venteområde, hvor fangerne afventede deres skæbne. Kort sagt var blok 12 en barsk introduktion til rædslerne i Auschwitz. Blok 24, en belønning for hårdt arbejdende fanger. Det kan virke forbløffende, at der i Auschwitz først fandtes bygninger med særlige formål, som tjente forskellige funktioner for fangerne, udover blot at gøre deres liv til en lidelse. En sådan bygning husede et bibliotek og en musiksal. Biblioteket lå i blok 24, og det var ikke et typisk bibliotek. Det havde en lille samling bøger, og kun bestemte fanger fik lov til at bruge det. SS-officerer overvågede biblioteket nøje og bestemte, hvilke bøger der var tilgængelige, og hvem der kunne låne dem. Biblioteket skulle tilbyde en form for mental lindring, men det var begrænset og kontrolleret. De fleste fanger havde ikke adgang til det, og de få, der havde, måtte kun låne bøger, der var godkendt af SS. Ved siden af biblioteket var der en musiksal, som blev brugt til forskellige formål. Den blev brugt af lejrens orkester, som bestod af fanger, der havde været musikere, før de blev sendt til Auschwitz. Disse musikere blev tvunget til at spille under appellerne samt ved SS-officerernes arrangementer. Musiksalen udgjorde en mærkelig kontrast til lidelserne i lejren, da det var et sted, hvor der blev spillet musik midt i så meget rædsel. I efteråret 1943 blev der oprettet et bordel på anden sal i blok 24. Dette bordel var kendt som Puffen og var forbeholdt de fanger, som SS betragtede som privilegerede. Disse fanger blev belønnet med poletter for deres hårde arbejde, og de kunne bruge disse poletter til at besøge bordellet. Bordellet fungerede under strenge regler. Efter aftenappel fik fanger med poletter lov til at besøge bordellet. En klokke ringede hvert 15. minut for at signalere afslutningen på et besøg og starten på et nyt. Dørene til rummene havde kighuller, så SS-vagterne kunne overvåge, hvad der foregik derinde. Det er vigtigt at bemærke, at kvinderne i bordellet selv var fanger, der var blevet tvunget ind i denne rolle af SS.
De blev behandlet som redskaber til at belønne de fanger, der havde arbejdet hårdt. Eksistensen af et bibliotek, en musiksal og et bordel i Auschwitz første fremhæver den mærkelige og forvredne karakter af livet i lejren. Disse faciliteter skulle tjene SS-officererne og belønne visse fanger, men de repræsenterede også den manipulation og kontrol, som nazisterne udøvede over lejrens befolkning. Selvom disse bygninger tilbød et kort pusterum eller en belønning til nogle, var de også steder, hvor fangernes lidelser fortsatte i andre former. Auschwitz tog Birkenau, udryddelsens og lidelsens epicenter. Den største del af komplekset tilhørte Auschwitz II-lejren. Også kendt som Birkenau, var dette anlæg den egentlige dødsfabrik, hvor fanger blev dræbt i industriel skala. Lejren var opdelt i sektorer inklusive områder for mænd, kvinder og familier. Hver sektor var isoleret med pigtråd og aflåste porte, så fangerne ikke kunne blande sig. Barakkerne, hvor fangerne opholdt sig, var steder med frygtelige leveforhold, med lidt mad og ingen ordentlig sanitet. Lejrens centrum for aktivitet var de 4 gaskamre, hvor 100.000 af mennesker, for det meste jøder, blev dræbt. Birkenau var det primære sted for nazisternes endløsung. BI-sektoren var en af de første sektorer i lejren, der blev opført. Oprindeligt blev den brugt som karantæneområde for Auschwitz II, Birkenau. Når fanger ankom til lejren, var de ofte svage og syge efter den lange og barske rejse. BI-sektoren var det sted, hvor disse nye ankomne blev holdt adskilt fra resten af lejren. Som i Auschwitz første var formålet at forhindre spredning af sygdomme. Forholdene i denne sektor var barske. Fangerne blev presset sammen i træbarakker, der oprindeligt var designet som hestestalle. Disse barakker havde dårlig ventilation, og fangerne havde kun ringe adgang til mad, vand eller sanitet. Med tiden ændrede BI-sektorens funktion sig. Efterhånden som lejren blev udvidet, blev denne sektor omdannet til at huse fanger, som blev anset for arbejdsdygtige. Disse fanger blev udvalgt under de berygtede selektioner, der fandt sted ved ankomsten til Birkenau. BIA blev en kvindelejr, mens BIB blev brugt til at huse mandlige fanger, som blev vurderet som egnede til arbejde. Med tiden blev mændene flyttet fra BI-sektoren, og de tomme barakker blev fyldt med kvindelige fanger. Leveforholdene i Birkenau var uudholdelige. Kvinderne blev presset ind i overfyldte murstens- eller træbarakker, som oprindeligt var bygget som stalde. Disse barakker havde ikke lofter, og gulvene blev til mudder, når det regnede. Om sommeren var varmen kvælende, og stanken var overvældende. Om vinteren frøs kvinderne af kulde og fugt. Barakkerne havde ingen lys, og om natten var der kun 2 spande, der fungerede som toiletter. Lopper, lus og rotter var konstante plager. Rotterne angreb endda de svage og syge og åd af de dødes kroppe. Sanitetsforholdene var katastrofale og førte til hurtig spredning af sygdomme som tyfus og tyfoidfeber. Næsten alle kvinder led af alvorlig diarré, som efterlod dem udmattede og afmagrede, ofte med døden til følge. Døde kroppe var overalt. En tyfusepidemi, der brød ud i begyndelsen af 1903 affyrer, dræbte halvdelen af fangerne i denne sektor. For at holde fangerne travle og produktive, blev de i BI-sektoren tildelt forskellige arbejdsopgaver. Dem fra BI-sektoren blev enten sat til at arbejde inden for lejren, efterladt uden arbejde eller holdt i karantæne. I modsætning hertil havde dem i BIB-sektoren arbejde uden for lejrens grænser. Nogle arbejdede i administrationen og arbejdsformidlingen, mens andre blev beskæftiget i pakkekontoret eller systuen. Arbejdet var fysisk krævende og udmattende. Det blev overvåget af SS-vagter, der var kendt for deres ekstreme grusomhed. De tæskede og straffede ofte fangerne for ikke at fuldføre de umulige opgaver, der blev pålagt dem. Det konstante arbejde under brutale forhold, kombineret med de elendige levevilkår, førte til høj dødelighed blandt fangerne i BI-sektoren. BI-sektoren var også et sted for død og tortur. Dr. Horst Schumann udførte steriliseringsforsøg i blok 3-dive. I juli 1944 oprettede Dr. Josef Mengele 2 blokke i BI-sektoren til sine arveforsøg. Spædbarnstvillinger og deres mødre blev indkvarteret i blok 20. Unge tvillinger i alderen 2 til 16 år blev sat i blok 1. Det er unødvendigt at sige, at ikke mange fanger kom levende ud af disse blokke.
Med tiden blev BI-sektoren en af de mest overfyldte dele af Auschwitz II. Dette tvang lejrledelsen til at reducere antallet af fanger ved at udvælge dem, der blev syge eller for svage til at arbejde til udryddelse. De blev ført fra BI-sektoren til gaskamrene, hvor de blev dræbt. Hver dag måtte fangerne leve med frygten for, at hårdt arbejde kunne gøre dem svage eller syge, hvilket betød en sikker død. Den største sektor i Auschwitz II, Birkenau-lejren, var sektor B2. Indgangen til den var modtagelses- og selektionsområdet. Det var her, alle nye ankomne blev bragt for at blive registreret. Området lå tæt ved jernbanesporene, hvor transporttog med fanger ankom. Når fangerne ankom, blev de beordret til at forlade togvognene, ofte efter en lang og anstrengende rejse, for at blive underkastet selektionsprocessen. SS-vagterne, som skulle overvåge modtagelsen af nye fanger, råbte ordre og brugte vold for at opretholde kontrol. Udvælgelsesprocessen var en central del af lejrens funktion som udryddelsescenter. Når fangerne steg af togene, blev de opdelt i 2 rækker, mænd i den ene, kvinder og børn i den anden. Denne opdeling var det første skridt i udvælgelsesprocessen og markerede ofte det sidste øjeblik, hvor familier så hinanden. Atmosfæren var kaotisk og fyldt med frygt, da fangerne ikke vidste, hvad der foregik. Udvælgelserne blev gennemført af SS-officerer, ledsaget af medicinsk personale. Udvælgelserne blev udført hurtigt og med nådesløs effektivitet. SS-personalet traf øjeblikkelige beslutninger om hver fanges fysiske tilstand og alder. Med en simpel gestus eller et ord blev fanger dirigeret til venstre eller højre. De, der blev sendt til den ene side, typisk de ældre, syge børn, gravide kvinder og mødre med små børn, blev vurderet som uegnede til arbejde. De fik ofte at vide, at de skulle i bad for at skabe ro, men i virkeligheden blev de sendt direkte til gaskamrene. Mange af disse fanger blev myrdet inden for få timer efter ankomsten. De, der blev udvalgt til arbejde, blev sendt til den modsatte side, hvor de blev registreret som lejrfanger. De blev frataget deres personlige ejendele, deres hoveder blev barberet, og de fik fangedragter. Fangerne fik også tatoveret et nummer på armen, som blev deres nye identitet. SS brugte disse numre til at holde styr på fangerne, der nu var en del af lejrens arbejdsstyrke. Efter den indledende udvælgelse blev de arbejdsduelige fanger sendt i karantæne. Udvælgelsesprocessen var en skræmmende oplevelse for fangerne. Den var designet til at afhumanisere dem fra det øjeblik, de ankom. SS traf livs- og dødsbeslutninger med kold ligegyldighed og behandlede fangerne som intet andet end numre i et system. Hele processen blev gennemført med brutal effektivitet og afspejlede den industrielle skala af Auschwitz' dødslejre. Efter at have passeret gennem karantænesektionen, blev fangerne sendt til en af sektorens mange underafdelinger. I begyndelsen blev sektorerne opdelt efter typen af fanger. De fleste mandlige fanger blev indkvarteret i sektorerne BIA og BIID, mens de øvrige sektorer havde specifikke funktioner. En sådan specifik sektor var BIB-sektoren, eller Theresienstadt-familielejren, hvor jøder fra ghettoen Theresienstadt midlertidigt blev holdt, inden de blev udryddet. Theresienstadt lå i byen Terezin i det tysk besatte Tjekkoslovakiet og var kendt som en modelghetto, hvor nazisterne forsøgte at vise omverdenen, at jøder blev behandlet godt. Men dette var en løgn, da mange jøder fra Theresienstadt til sidst blev sendt til Auschwitz, hvor de stod over for de samme rædsler som alle andre. Theresienstadt-familielejren blev oprettet i september 1943. Kort efter ankom den første gruppe på 5.000 jøder fra ghettoen og blev placeret i sektor B2B. Denne lejr var unik, fordi nazisterne tillod fangerne at beholde deres civiltøj, forblive med deres familier og endda sende breve hjem. Formålet med dette var at bedrage omverdenen og skjule den sande karakter af udryddelseslejrene. Fangerne blev tvunget til at sende breve, hvori de blev instrueret i at skrive, at de var i sikkerhed og blev godt behandlet. Dette var en del af nazisternes plan om at forhindre Røde Kors og andre internationale organisationer i at undersøge, hvad der virkelig foregik i koncentrationslejrene. Sandheden var,
at forholdene i Theresienstadt-familielejren var de samme som i resten af Birkenau. Fangerne boede i overfyldte træbarakker, som oprindeligt var designet som hestestalde. Disse barakker var kolde, fugtige og fyldt med stanken af menneskelig afføring. Fangerne fik næsten ingen mad, og det de fik var af meget dårlig kvalitet. Mange fanger led af underernæring, hvilket gjorde dem mere sårbare over for sygdom. Fangerne i Theresienstadt-familielejren blev også tvunget til at arbejde lange timer i hårdt og udmattende arbejde. De levede konstant under truslen om straf eller død. Børnene i Theresienstadt-familielejren var særligt sårbare. Mange af dem blev syge på grund af de barske forhold og mangel på tilstrækkelig ernæring. Trods disse vanskeligheder gjorde børnene deres bedste for at bevare en følelse af normalitet. De legede og deltog endda i improviserede undervisningstimer. Disse små handlinger af trods var også en måde for de ældre fanger at modstå lejrens afhumaniserende forhold på. 1. marts 1944, efter 6 måneder i lejren, blev den første gruppe fanger fra Theresienstadt-familielejren sendt til gaskamrene. På det tidspunkt var Røde Kors blevet inviteret af nazisterne til at inspicere ghettoen Theresienstadt. Uger før deres ankomst blev en ny gruppe jøder fra ghettoen bragt til Birkenau i maj 1944. Disse nye ankomne blev også placeret i sektor B2B. Ligesom den tidligere gruppe fik de lov til at forblive sammen, før de blev sendt i døden. Denne gruppe mødte dog deres grusomme skæbne langt hurtigere. I juli 1944 blev de sidste fanger fra Theresienstadt-familielejren likvideret. SS beordrede dem alle sendt til gaskamrene, hvor de blev dræbt. Theresienstadt-familielejren var et klart eksempel på den række bedrag, som nazisterne brugte for at holde holocaust skjult for omverdenen. Selvom det udadtil lignede et sted, hvor familier kunne blive sammen, var det i sidste ende blot endnu en del af dødsmaskineriet i Auschwitz. De fanger, der boede i BIB-sektionen af Birkenau, udstod de samme rædsler som dem i resten af lejren. Deres skæbne var ligeledes besalet fra det øjeblik, de ankom. BE Roma-familielejren, tragedie og modstandskraft. Den første gruppe romafanger ankom til sektoren i februar 1943. De blev placeret i lange træbarakker med skorstene i hver ende. Indenfor var barakkerne fyldt med tretagers træsenge, og hver seng husede en romafamilie. Disse barakker var måske de mest overfyldte steder i hele lejren. I kombination med ekstremt uhygiejniske forhold blev romafamilielejren en grobund for sygdomme, især tyfus og noma. En sjælden sygdom, der forårsagede alvorlige ansigtsmisdannelser primært hos børn og ældre. Mange romaer så deres familier dø en efter en. En romakvinde, der overlevede fangenskabet, beskrev, hvordan hendes børn, som kun var hud og ben, døde foran hende, og hun kunne ikke gøre noget for at redde dem. Hendes far, mand, brødre og andre slægtninge døde også i lejren. De følelsesmæssige og fysiske lidelser blandt sigøjnerne var enorme, og kun meget få overlevede rædslerne. Romaer i Birkenau blev bragt til lejren fra forskellige steder, primært fra Tyskland og Østrig. De blev organiseret i klaner og familier efter deres egne skikke. Lejrmyndighederne forsøgte at påtvinge en organisation som den, der fandtes i resten af lejren, men uden succes. På trods af at være fængslet i en dødslejr og lide under sult, sygdom og dårlige levevilkår, var romaerne fast besluttet på at leve deres liv, som de selv ønskede det. De forsøgte at holde deres kultur i live ved at spille musik og optræde med cirkuslignende forestillinger. Men selv deres store livsglæde kunne ikke redde dem fra deres dystre skæbne. I marts 1943 blev omkring 1700 romaer, som var for syge til at blive registreret, dræbt i gaskamrene. I maj 1943 blev yderligere 1035 romaer, der for det meste led af tyfus, også gasset. Et år senere, i maj 1944, planlagde SS at dræbe de resterende 6.000 romaer i lejren. Den 16. maj omringede de lejren med hensigt om at føre fangerne til gaskamrene. Men de blev mødt af romaer bevæbnet med knive, jernrør og andre improviserede våben. Overraskende nok trak SS sig tilbage, og henrettelsen blev udsat.
Dette var usædvanligt, da SS normalt brugte vold uden tøven ved modstand. I dette tilfælde holdt de dog igen, muligvis på grund af igangværende usikkerhed om romaernes endelige skæbne. Senere samme måned blev 1500 romaer udvalgt til arbejde og fjernet fra lejren. I august 1944 blev endnu en gruppe af samme størrelse taget til tvangsarbejde, og de fleste af de resterende mænd, kvinder og børn blev gasset. På dette tidspunkt var Roma-familielejren i Birkenau næsten tom. Det anslås, at i alt 6.402 tradive romaer blev myrdet i Auschwitz, enten gennem gasning eller andre metoder. Mange flere døde som følge af de forfærdelige forhold i lejren. Den forfærdelige skæbne, som romaerne led i Birkenau, gjorde dem til den næstmest forfulgte gruppe efter jøderne, hvad angår den grusomhed, de blev udsat for i lejren. De udstod også nogle af Holocausts værste rædsler, men deres lidelser blev i høj grad ikke anerkendt, og deres historier blev ofte ikke fortalt. Gaskamre, det mekaniserede hjerte i massemordet. I hele dødslejren Auschwitz-Birkenau var fangerne indkvarteret i forskellige sektorer, men alle delte en fælles skæbne, leveforhold, der var uegnede for mennesker. En anden ting, alle fanger havde til fælles, var, at fra disse rædselsfulde steder blev de sendt til den samme endelige destination, gaskamrene. De første gaskamre i Birkenau var små bondehuse, som SS omdannede til drabscentre. Disse blev kendt som det lille røde hus og det lille hvide hus. Bygningerne blev valgt på grund af deres beliggenhed langt fra hovedlejren for at holde drabene hemmelige. Fangerne blev bragt til disse huse, fik at vide, at de skulle tage et bad og blev derefter gasset. Gassen, der blev brugt, hed Zyklon B, et giftstof, som oprindeligt blev brugt til at dræbe skadedyr. Det var en meget effektiv metode til at dræbe store menneskemængder, da gassen spredte sig hurtigt og dræbte alle inden for få minutter. Men efterhånden som antallet af fanger i Birkenau steg, indså nazisterne, at de havde brug for større gaskamre. De begyndte at opføre 4 store gaskamre og krematorier i lejren. Disse nye faciliteter var designet til at dræbe tusindvis af mennesker på én gang. Hvert gaskammer var forbundet med et krematorium, hvor ligene blev brændt. De nye gaskamre blev bygget til at ligne brusebade for at bedrage ofrene. Fangerne blev ledt ind i gaskamrene, hvor de fik besked på at klæde sig af og hænge deres tøj på knager. De blev ofte bedt om at huske, hvor de lagde deres tøj, fordi de ville få brug for det efter badet. Det var en løgn for at holde dem rolige og forhindre panik. Når fangerne var inde, blev dørene låst, og Zyklon B-pellets blev kastet ind gennem særlige åbninger i loftet. Gassen spredte sig i kammeret, og inden for 20 minutter var alle døde. Selvom væggene var tykke for at dæmpe lydene, kunne ofrenes skrig nogle gange høres udenfor. Efter gasningen blev særlige grupper af fanger, kaldet Sonderkommando, tvunget til at gå ind i kamrene og fjerne ligene. De skulle trække ligene ud, fjerne guldtænder, klippe kvindernes hår af, og derefter føre ligene til krematoriets ovne for at blive brændt. Gaskamrene i Birkenau fungerede næsten uden ophør fra 1900 og tugfyr til 1904 fyr. Nazisterne forsøgte konstant at gøre processen mere effektiv og dræbe flere mennesker hurtigere. I slutningen af 1904 fyr, da sovjetiske tropper nærmede sig lejren, forsøgte nazisterne at skjule deres forbrydelser ved at afmontere gaskamrene og krematorierne for at destruere beviserne. Men omfanget af drabene var så enormt, at det ikke kunne skjules helt. Udformningen af gaskamrene var brutal i sin effektivitet. Alt var planlagt for at gøre drabsprocessen så hurtig og så skjult som muligt. Fangerne havde ingen chance for at gøre modstand, og selv dem, der blev tvunget til at arbejde i processen, vidste, at de med stor sandsynlighed selv ville blive dræbt til sidst. Hele systemet var opbygget til at afhumanisere og udrydde mennesker i industriel skala, hvilket gjorde Birkenau til en sand dødsfabrik. Efter at fangerne var blevet gasset, blev deres lig fjernet fra gaskamrene af Sonderkommandofanger. Disse fanger blev udvalgt af SS-vagterne på baggrund af deres fysiske fremtoning og evne til at bære tunge byrder. Det er vigtigt at bemærke, at de blev tvunget til dette arbejde under dødstrusler. Disse mænd vidste, at deres liv kun blev skånet, så længe de var nyttige for nazisterne. Til sidst blev de også dræbt og erstattet af andre fanger,
der blev tvunget til at fortsætte det grusomme arbejde. Når Sonderkommandos havde fjernet ligene fra gaskammerne, lagde de dem på metalborger og transporterede dem til de nærliggende krematorier. Når de var ankommet, skubbede de ganske enkelt ligene ind i ovnene. Krematorieovnene var meget varme og reducerede ligene til aske på kort tid. Sonderkommandoerne blev tvunget til at arbejde hurtigt, da der hele tiden kom nye lig. Men nogle gange kunne krematorierne simpelthen ikke følge med antallet af døde. I sådanne tilfælde brændte nazisterne ligene i store grupper uden for krematorierne. Disse grupper blev gravet i jorden, og ligene blev kastet i og sat i brand. På travle dage brændte bålene dag og nat, og lugten af brændt menneskekød fyldte luften omkring Birkenau. Den tykke røg fra grupperne kunne ses på lang afstand. Når afbrændingen var afsluttet, blev asken fra krematorierne og brændingsgrupperne dumpet i nærliggende damme eller spredt ud over markerne omkring lejren. Hele processen med at bortskaffe fangernes lig blev udelukkende udført af Sonderkommandoerne. På grund af den ekstreme hemmeligholdelse, nazisterne opretholdt omkring udryddelsesprocessen, var Sonderkommandoerne blandt de meget få, der kendte det fulde omfang af Holocausts grusomheder. Selvom de var under streng overvågning af SS-vagter, lykkedes det nogle medlemmer af Sonderkommando at dokumentere, hvad de oplevede. Disse beretninger blev ofte skrevet ned på papirlapper eller i notesbøger og begravet i lejrens jord i håb om, at de ville blive fundet senere. Faktisk blev skrifter fra Sonderkommando-medlemmerne Salman Gradowski og Leib Langfuss senere opdaget og gav værdifulde øjenvidneberetninger om massemordene i Auschwitz-Birkenau. Desuden var det Sonderkommandoerne, der stod bag opstanden i efteråret 1944 i lejren. Opstanden blev planlagt i hemmelighed over flere måneder. Fangerne formåede at smugle små mængder sprængstof ind i lejren, som de fik hjælp til af kvinder, der arbejdede i nærliggende våbenfabrikker. Den 7. oktober 1944 iværksatte Sonderkommandoerne ved Krematorium 4 opstanden. De brugte det smuglede sprængstof til at sprænge krematoriet i luften og angreb bevæbnet med improviserede våben SS-vagterne. Selvom de var langt i undertal og dårligt udrustede, lykkedes det dem at dræbe flere vagter i den indledende forvirring. På trods af deres mod blev opstanden hurtigt slået ned af nazisterne. SS-vagterne tilkaldte forstærkninger, og fangerne, der deltog i opstanden, blev massivt overmandet. De fleste af oprørerne blev dræbt under kampene. Efterfølgende blev omkring 450 medlemmer af Sonderkommando henrettet af nazisterne. Det krematorium, der blev ødelagt under opstanden, blev aldrig repareret. Det var en lille, men symbolsk sejr i forsøget på at standse dødsmaskineriets tandhjul. Sektor BII, Birkenaus, Mexico. Et sted for desperation og overlevelse. Antallet af fanger, der blev bragt til dødslejren Auschwitz-Birkenau, voksede i en sådan grad, at nazisterne ikke blot ikke havde tid nok til at myrde dem alle, men heller ikke havde nok barakker til at huse dem. Derfor begyndte lejransvarlige i sommeren 1943 at opføre den 3. sektor. Sektor BI var planlagt til at rumme 60.000 fanger fordelt på 188 blokke. En krævende opgave selv med ubegrænset slavearbejdskraft til rådighed. I januar 1944 var kun 2 tradive barakker færdiggjort, og yderligere 5 tradive delvist bygget, da byggeriet pludselig blev stoppet. I maj modtog lejren et kontingent på tusindvis af kvindelige jødiske fanger fra Ungarn. Mangel på boligplads gjorde lejren ekstremt overfyldt. I en barak, der højst havde soveplads til 300 personer, blev der presset over 1000 fanger ind. De fleste var nødt til at ligge på det bare betongulv uden køjer eller halm. En sådan situation førte ofte til slagsmål mellem fangerne om, hvem der måtte ligge ned, og hvem der skulle tilbringe natten stående. Levevilkårene i sektor B3 var uden sammenligning de værste i hele komplekset. Lejren manglede basale fornødenheder. Der var ingen køkkener, vaskerum eller toiletter til rådighed for fangerne. Fangerne havde hverken modtaget fangedragter eller lejrens tæpper, og derfor fik de i stedet alle mulige tæpper, som var blevet samlet ind fra deporterede fangers ejendele. Fordi fangerne, der gik rundt i lejren indsvøbt i tæpper, lignede meksikanske indfødte, blev lejren kaldt Mexico.
Manglen på grundlæggende faciliteter betød, at det var næsten umuligt at opretholde nogen form for hygiejne i sektor Bahi. Fraværet af vaskefaciliteter og toiletter førte til frygtelige sanitære forhold, hvilket bidrog til spredningen af sygdomme blandt fangerne. Hele Mexico-sektoren modtog kun 1 tønde vand om dagen, hvilket var langt fra tilstrækkeligt til de daglige behov for de tusindvis af kvinder, der var indespærret der. Fangerne var nødt til at vaske deres tøj i pytter, hvis de var så heldige, at det regnede. Manglen på mad var dog sandsynligvis det største problem af alle. Maden var knap og af ekstremt ringe kvalitet. Det medførte en voldsom sult blandt fangerne, som begyndte at vende sig imod hinanden for at få fat i en skål suppe, da der ikke var nok mad til alle. En lejrens læge beskrev, hvor katastrofale disse øjeblikke med sult var, hver gang SS-vagterne bragte mad til blokkene. Jeg havde altid mest travlt efter, at madrationerne var blevet uddelt. Der var blodige hoveder at forbinde, brækkede ribben at behandle og sår at rense. Jeg arbejdede, selvom jeg udmærket vidste, at det var håbløst, for næste dag ville det hele begynde igen, og selv patienterne ville sandsynligvis være de samme. Sultediæten kombineret med de barske levevilkår gjorde det næsten umuligt for fangerne at forblive sunde. Mange af dem var så svage, at de ikke kunne stå på benene. Andre fanger kaldte dem muselmænder. I hele Auschwitz-Birkenau-komplekset fandtes der tusindvis af disse levende lig. Men Mexico var fyldt med dem. En beskrivelse af en muselmand af en tidligere fange lyder: en pose, hud og knogler. Et afmarret menneske, der knap kunne slæbe sig frem og var blottet for vilje og styrke. En person med næseflåd, der løb ned over mund og hage. En beskidt person iført laser og ofte fuldstændig dækket af lus, ramt af svær diarré, som havde tilsølet sit undertøj. En person med indsunkne eller udstående øjne. Et sandt billede på elendighed, svaghed, håbløshed og rædsel. Sektor B Pichande blev til sidst lukket i oktober 1944, og de resterende fanger blev overført med tog til koncentrationslejren Gross-Rosen. Lukningen af sektor B3 markerede afslutningen på nogle af de hårdeste leveforhold i hele Birkenau. Desværre fortsatte lidelserne for mange af fangerne i andre lejre. Auschwitz-Tremonowitz, lejre med brutalt slavearbejde og lidelse. Udover hovedlejrene Auschwitz og Birkenau havde komplekset en række underlejre tilknyttet sin centrale administration. Disse underlejre var for det meste såkaldte lagerlejre, bygget for at levere gratis arbejdskraft til nærliggende fabrikker og støtte den tyske krigsindustri. De fleste af disse lejre havde mellem 200 og 1500 fanger, undtagen Monowitz, den største af Auschwitz' underlejre med over 10.000 fanger. På grund af sin størrelse og betydning blev den kaldt Auschwitz 3. Monowitz blev opført i oktober 2200 og tugfyrer for at støtte driften af det nærliggende firma IG Farben, som producerede syntetisk gummi kendt som Buna. Lejren og fabrikken lå nær landsbyen Monovice, 4 mil fra Auschwitz, og området havde rige naturressourcer som kul, kalk, salt og vand, hvilket gjorde det til et ideelt sted til produktion af syntetiske materialer. Før lejren blev bygget, måtte fanger, der arbejdede på fabrikken, gå dertil fra hovedlejren. Selvom fabrikken officielt udstedte lønsedler til arbejderne, modtog fangerne ikke en øre. Alle lønninger blev betalt direkte til SS. På trods af lidt bedre forhold end i andre dele af Auschwitz, var livet i Monowitz stadig brutalt. Fanger blev jævnligt slået og henrettet, hvis de ikke kunne arbejde. De, der blev for syge, blev sendt tilbage til hovedlejrene for at blive dræbt. Den gennemsnitlige levetid for en arbejder i Monowitz var kun 3-4 måneder, lidt længere end i de nærliggende miner, hvor den blot var 1 måned. For at øge produktiviteten oprettede SS en arbejdsundervisningslejr for at lære fangerne at arbejde mere effektivt. Men disse tiltag havde ringe effekt, da fangerne var underernærede og udmattede. Selv med tvangsarbejde præsterede fabrikken ikke som forventet. Monowitz fortsatte driften indtil sent i krigen. I november 1943 blev den 3. største fabrik for syntetisk gummi og brændstof i Nazi-Tyskland. Den fik sin egen kommandostruktur adskilt fra hovedlejren. Den nye kommandant, en SS-officer, førte tilsyn med et personale, der kontrollerede de 11.000 fanger, som boede i 3 barakker. Lejren havde også 9 mindre underlejre under sin ledelse.
På grund af sin betydning for nazisternes krigsmaskine blev IG Farbens faciliteter i Monowitz fra maj 2303 udsat for allierede bombeangreb. Disse angreb blev hyppigere over tid. Store luftangreb i august og december 1944 forårsagede alvorlige skader på fabrikken og dræbte omkring 120 fanger. Trods dette fortsatte lejren med at fungere indtil attente januar 1945, hvor de arbejdsduelige fanger blev tvunget til at marchere til Gliwice. Derfra blev de transporteret med tog til Tyskland. De, der var for syge til at bevæge sig, blev efterladt og blev senere befriet af de allierede tropper. Da nazisterne kom til magten i 1933, var verden endnu ikke klar over det onde, der var ved at rejse sig. Tyskland var genopstået, proklamerede Hitler, og var ved at genvinde sin stolthed og tidligere storhed. En ny æra var på vej, hvor Tyskland ville blive omdannet til et samfund af forfinede mænd og kvinder. Men i dette nye, perfekte samfund var der ikke plads til alle. Ikke til dem, som blev anset for ringere end den overlegne ariske race. Der var ikke plads til slaver, romaer og jøder, især ikke jøderne. I århundreder havde jøder i Europa været udsat for diskrimination, fordomme og vold. Da verden trådte ind i det 20. århundrede, tog denne fjendtlighed form som politiske idéer, der skabte en overbevisning om, at jøder var en trussel mod samfundet. Men det var nazisterne, der først gjorde disse idéer til officiel politik. I Mein Kampf, nazisternes bibel, anklagede Adolf Hitler jøderne for at være skyld i mange af Tysklands problemer. Han gav jøderne skylden for landets nederlag i 1. verdenskrig, for økonomiske vanskeligheder og for udbredelsen af kommunismen. For ham og for alle, der fulgte hans idéer, var jøderne en farlig race, der skulle fjernes fra samfundet. Nazisterne kaldte dette det jødiske spørgsmål og mente, at det var et problem, der skulle have en løsning. Allerede i 1933 begyndte jøder i Tyskland at føle, at de ikke længere var velkomne i et land, de havde levet i gennem generationer. Nürnberglovene fra 1935 bekræftede deres frygt, da alle jøder blev frataget deres statsborgerskab og gjort til undersåtter uden fulde juridiske rettigheder. Men det var kun begyndelsen. Da den nazistiske krigsmaskine begyndte at marchere gennem Europa, opstod der planer om at fjerne alle jøder fra kontinentet. I begyndelsen overvejede nazisterne at sende jøderne til steder som Madagaskar i Afrika. Heinrich Himmler, leder af SS, havde idéer om at opdele Polen i 2 dele. Tyskere skulle bo i vest, og jøder skulle skubbes ind i overfyldte ghettoer i byerne. Men efterhånden som krigen fortsatte, begyndte nazisterne at anvende mere brutale metoder og begyndte at samle jøder sammen til massemord. Men skyderierne tærede på soldaterne og gjorde dem nervøse og traumatiserede. Derfor begyndte nazisterne i september 1941 at lede efter en ny måde at dræbe store mængder mennesker på. Et af nøgleøjeblikkene i løsningen på det jødiske spørgsmål var Wannsee-konferencen, der blev afholdt den 20. januar 1942 ved en sø nær Berlin. På mødet diskuterede højtstående nazistiske embedsmænd den endelige løsning, planen om at udrydde alle jøder. De blev enige om, at jøder ikke længere skulle sendes mod øst, men i stedet skulle myrdes. Mødet fastsatte kriterierne for, hvem der var jødisk og udviklede de mest effektive metoder til at udføre drabene i stor skala. Resultatet var omdannelsen af koncentrationslejre til dødslejre. Jøder fra hele det besatte Europa blev transporteret i overfyldte toge til lejre som Bełżec, Sobibor, Treblinka, Majdanek og sandsynligvis den mest frygtede af alle dødslejre, Auschwitz. For dem, der ikke ved det, der blev Auschwitz-dødslejren opført i en by i det besatte Polen med samme navn. Byen, som polakkerne kaldte Oświęcim, havde en lang historie og var en af de ældste befæstede byer i Polen. Først nævnt i Eleve 178 var den en grænseby mellem polakker og tyskere, og dermed et vigtigt handelscenter. Da den i 1248 blev en del af det tysk-romerske rige, skiftede byen navn til det germaniserede Auschwitz. Gennem århundreder med urolig historie skiftede byen flere gange herskere, indtil den i 1772 blev erobret af Habsburgerriget. Efter 1. verdenskrig blev byen endelig en del af den uafhængige polske stat.
Det særlige ved byen Oswiecim var, at den havde en af de største jødiske befolkninger i regionen. Tiltrukket af de blomstrende handelsruter ankom jøderne til Oswiecim i middelalderen. I modsætning til mange europæiske byer blev jøderne ikke tvunget til at bo i ghettoer og blev ikke udsat for nogen form for undertrykkelse. Tværtimod voksede det jødiske samfund i Oswiecim og blev velstående med mange medlemmer som succesfulde forretningsfolk. I slutningen af det 19. århundrede matchede den jødiske befolkning næsten den katolske, og jøderne spillede en væsentlig rolle i byens økonomi. Så kom nazisterne. Den 1. september 1953 invaderede Tyskland Polen, og Oswiecim blev hurtigt besat. Byens navn blev ændret til Auschwitz, og den blev en del af det tyske rige. Som en lille by havde Auschwitz oprindeligt ringe betydning i nazisternes planer. Det ændrede sig i 1941, da IG Farben-anlægget blev opført. Pludselig blev Auschwitz vigtig for nazisterne som en modelby for deres styre i øst. Byen blev set som et ideelt sted til at vise, hvordan nazisterne kunne kombinere industriel vækst med racepolitik. For at skabe plads til tyskere tvang nazisterne jøder og polakker ud af byen. I april 1941 blev jøder deporteret fra Auschwitz i en ugelang proces. Byens jødiske samfund, som havde eksisteret i over 700 år, blev ødelagt. Deres hjem blev låst og efterladt tomme til fremtidige tyske bosættere. Nazisterne tilbød økonomiske incitamenter for at tiltrække tyskere til Auschwitz. IG Farben-fabrikken var tæt forbundet med byens udvikling. Selskabet betalte for opførelsen af nye huse og forbedrede byens infrastruktur. De ønskede, at byen skulle være moderne, med komfortable boliger og gode levevilkår for de tyske arbejdere og deres familier. Der blev lavet planer for at skabe en moderne by med offentlige bygninger, brede veje og grønne områder. Hovedarkitekten Hans Stossberg fik til opgave at redesigne Auschwitz. Han planlagde at bygge nye distrikter med skoler, parker og sportsfaciliteter. Disse planer tiltrak mange tyske familier til at flytte til Auschwitz og drage fordel af de mange muligheder. Men ikke mange af dem vidste, at kun få kilometer fra dette paradis på jorden byggede nazisterne en helt anden bosættelse. I slutningen af 1953 fik Auschwitz SS opmærksomhed, da de søgte efter en egnet placering til en koncentrationslejr i Schlesien. SS-oberführer Richard Glücks, inspektør for koncentrationslejre, anbefalede de forladte artillerikaserner i Auschwitz med 14 enetages og 6 toetagers barakblokke omkring en eksercerplads. Det viste sig at være det perfekte sted for nazisternes grusomme lejr. Efter at Heinrich Himmler godkendte oprettelsen af lejren, fik kommandant Rudolf Höss et budget på 2 millioner rigsmark til at bygge en lejr til 10.000 fanger. Familier, der boede nær lejren, blev fordrevet fra deres hjem, og omkring 1.200 arbejdsløse polakker blev forvist fra området. Lokale jøder blev tvunget til at samle træpæle og pigtråd for at sikre lejren. I maj 1940 blev de første 3 fanger, tyske kriminelle, bragt til lejren for at kontrollere de polske fanger, som snart ville ankomme. Den 1. juni 1940 begyndte lejren officielt sine operationer, da den første gruppe polske fanger ankom. Dette var politiske fanger, og deres antal voksede hurtigt, efterhånden som flere grupper ankom de følgende dage. De blev indkvarteret i de barakker, der var blevet klargjort til dem. Ved slutningen af sommeren 1940 var Auschwitz en fuldt fungerende fængselslejr. I de følgende år voksede lejren til at rumme 30.000 fanger og blev et sted for brutalt tvangsarbejde. Fangerne, der byggede deres eget fængsel, led under barske forhold uden hensyn til deres helbred og velfærd. Så, i juni 1941, begyndte krigen mod Sovjetunionen, og tyskerne stod pludselig med problemet med, hvor de skulle huse 100.000 af sovjetiske krigsfanger. Allerede i september skulle SS modtage 100.000 officerer og politiske kommissærer. Den 26. september beordrede Himmler Hans Kammler, leder af SS' centrale byggekontor, til at instruere Höss, kommandanten for Auschwitz, om at bygge en ny superlejr til de sovjetiske fanger. Samtidig ønskede Höss også at have en vis grad af privatliv for sig selv og sin familie.
Villaen var omgivet af træer, som skjulte udsigten til lejren fra kommandantens bolig. Denne grønne mur tillod Hösses familie at leve et liv, der var adskilt fra rædslerne lige uden for deres dør. Selvom det langt fra var en luksusbolig, var villaen stadig et sted med komfort og sikkerhed for kommandanten, mens resten af lejren var et sted med frygt og lidelse for fangerne. Ved siden af administrationsbygningen lå der også barakker til SS-officerer og vagter. Disse barakker var adskilt fra fangebarakkerne og var designet til at give SS-personalet en komfortabel og organiseret bolig. Hver SS-barak havde flere rum, hvor vagterne kunne sove og slappe af, når de havde fri. Værelserne var møbleret med senge, borde og stole og tilbød et komfortniveau langt over det, der var tilgængeligt for fangerne. Udover beboelsesområderne havde SS-barakkerne også et køkken og en spisestue, hvor vagterne kunne spise deres måltider. Den mad, der blev givet til SS-personalet, var af god kvalitet og i tilstrækkelig mængde. I skarp kontrast til de elendige rationer, som fangerne modtog. Barakkerne omfattede også vaskerum og toiletfaciliteter for SS-personalet. Disse faciliteter var moderne og blev holdt i god stand, hvilket sikrede vagterne et hygiejnisk miljø. Der var endda et hospital, hvor SS-personale kunne få ordentlig lægehjælp. Alt dette var faciliteter, som fangerne kun kunne drømme om. De områder, hvor de opholdt sig, var blokke af død og rædsel. Auschwitz' afslutning, befrielsen og rædslernes efterspil. I juli 1944 rullede den Røde Hærs kampvogne gennem Polen, nærmede sig Auschwitz og tvang nazisterne til at overveje at lukke lejren og skjule beviserne for deres uhyrlige projekt. Lejrens administration begyndte at flytte fanger og materialer til andre lejre i Tyskland. Ved slutningen af sommeren var omkring halvdelen af de 155.000 fanger i Auschwitz blevet sendt mod vest til lejre som Buchenwald og Dachau. Men selv mens lejren blev afviklet, fortsatte dens drift. Gasdrabene fortsatte indtil november 1944, hvor de blev standset. SS-vagterne ødelagde gaskamrene og krematorierne, men først efter, at de havde brændt alle de lig, de kunne nå. 1. januar 1945 stod sovjetiske styrker ved dørtærsklen til Auschwitz, så SS besluttede at evakuere lejren. Den 17. januar blev omkring 58.000 resterende fanger fra Auschwitz-Birkenau og underlejrene beordret ud på en march gennem det snedækkede Schlesien. Udmarvet af livet i lejren var mange fanger for svage til at gå. Alle disse blev dræbt af vagterne og efterladt langs ruten for den såkaldte dødsmarch. Mens fangerne blev flyttet, brændte nazisterne alle papirer, der kunne afsløre, hvad der var sket i Auschwitz. De ønskede at sikre, at ingen kunne få kendskab til mordene. De flyttede maskiner og andet udstyr til andre lejre. Josef Mengele, der ikke længere havde nogen menneskelig materiale at eksperimentere på, tog alle sine journaler og forlod stedet. Den 20. januar sprængte SS resterne af krematorierne i luften. De forlod lejren den 27. januar, lige før den Røde Hær ankom. De sovjetiske soldater blev chokeret over det, de fandt. Omkring 600 lig endnu ikke begravet og 7.000 overlevende levende lig. I varehusene fandt de 370.000 herrejakker, 837.000 damefrakker, enorme mængder børnetøj og 44.000 par sko. De fandt også 7,7 tons menneskehår. Det var et gruopvækkende bevis på den organiserede og systematiske tortur og massedrab, som nazisterne havde begået i en af deres mest rædselsvækkende dødsfabrikker, Auschwitz-dødslejren.